Nogle gange, så får man bare sådan lidt en skør idé. For eksempel, hvad nu hvis jeg tegnede med alle mine farveblyanter på én gang? Ligesom jeg gør her, så satte vi dem sammen måske med en elastik eller noget tape, og så... Kunne det ikke være fedt? Men altså, det her er ikke alle mine farveblyanter. Jeg har også dem her. Nå, vent. Jeg har flere, Mark. Jeg har også dem her, og dem her, og dem her. Vent, jeg har også nogle nede i kælderen. Mark, to. Øjeblik. Mark, må du se her. Jeg har også alle dem her. Og dem her! Skal vi komme i gang, eller hvad? Ja! Åh, det bliver vildt! Okay, tape, farveblyanter, sådan der. Det er jo vigtigt, at de alle sammen har spidsen det samme sted. Det her er min allerførste prototype på det her monster. Vi kan lige teste her. Nu har jeg en hel almindelig stykke papir. Alle mine farveblyanter fra et sæt. Hvor mange er der her? 1, 2, 3, 4... 8, 9, 49 farveblyanter er der her. Okay, er du klar, Mike? Åh, det ser fedt ud! Det er jo en regnbue. Det er den bedste måde at lave regnbuer på. Det er så glad, jeg er. Lilla, lyserød, orange, grøn, gul, lysegul, lyserød, pink. Det er totalt satisfying at lave streger med det her. Det er rigtig fedt. Men der er nogle farver, der er der mere end andre. Så kan man dreje den lidt. Åh, det ser fedt ud! Vil du vise, hvad du har lavet? Et P! Nej, det er ikke et P. Det er et P. Nå, nej, det er cool. Sådan der. Nu er det cool. Det virker det her, men prøv lige at forestille jer, hvis der var 10 gange så mange farveblyanter. Ja, jeg tror, jeg har 10 gange så mange farveblyanter. 500 farveblyanter. Okay, vi fortsætter med dem her. Oh, der er mange! Det er faktisk lidt svært at holde styr på. Jeg mistede styret. Har du styr på lortet, eller lort på styret? Jeg har i hvert fald ikke lort på styret, ligesom dig. Okay, min strategi er, at jeg tager en lille håndfuld farveblyanter af gangen, som jeg så taper sammen til et stort... Ej, det bliver sådan et monster af en farveblyant. Måske har man normalt et sæt, og så hvis man er heldig, har man to sæt. En almindelig person har måske 50 farveblyanter, og jeg har... Altså, så her er der 100 farveblyanter. 150 farveblyanter. Prøv lige at se! Wow! Vi er bare ikke engang i nærheden af at være halvvejs. De får lige lov at ligge der, så laver jeg lige nogle flere. Her er 36. Med dem her, så er der 50 faktisk. Nu skal de jo vende den rigtige vej. Har du spidset alle dine farveblyanter til den her dag? Nej, Mark, du må faktisk godt spidse de her to. Ikke den. Mark, så jeg troede, du havde assistenter til sådan noget der. Til at spidse farveblyanter? Ja. Nej, så rig jeg ikke endnu. Det kan da være, at der er nogen af jer fra YouTube, der vil ansættes. Er der nogen af jer, der vil være ansat til at være min blyantspidser? Så kan man få lov at være den, der spidser alle mine farveblyanter. Altid. Så kan I bare lige skrive ned i kommentarfeltet, hvis man gerne vil have det job. Får man penge for det? Nej, det gør man ikke. Får man farveblyanter for det? Man får en. Eller... Mark, du skal ikke stille så mange spørgsmål, vel? Nu skal vi faktisk i gang. Åh, der er mange her. Alle dem her. Hvor mange tror du, der er her? 100. Ja. Der er flere. Jeg tror, der er 200. Okay, nogle af dem er altså skidt godt og grundigt ned. Au, min hånd! Den kramper efter at spidse alle de her farveblyanter. Prøv lige at se alle dem her, vi har spidset. Vi mangler faktisk bare lige at få sat dem her på. Jeg samler lige dem her, og så vender jeg stærkt tilbage. Der er så mange, jeg slet ikke kan holde om dem. Hvor er der mange farveblyanter. Okay, men vi bliver nødt til nu at tage dem. Vi skal jo have dem sat sammen. Jeg bruger lige det her som underlag. Jeg tror, jeg tager dem tre af gangen. Okay. Ej. Det bliver et helvede for alle de her farveblyanter fra hinanden. Bare allerede sådan en stak, hvor der er nærmest 100. Ej, det ser jo for vildt ud. Det er sjældent, vi laver noget, jeg synes, det er så grineren. Tænk, det her, det var min idé. Det var overhovedet ikke din idé. Det var en idé, jeg fik, da jeg var i Thailand og lå på en strand og tænkte, jeg ved, om man kunne tage alle sine farveblyanter og putte dem sammen i én. Det er lige ved, at jeg ikke kan holde fat på dem med to hænder. Nu sætter jeg dem alle sammen. Der er så mange farveblyanter, at tapen næsten ikke kan holde det. Og det er jo lysfarligt. Prøv at se, der er en, der er på vej ud. Man kan ikke få for meget tape på, tror jeg. Det bliver jo i virkeligheden til én stor farveblyant. YouTube! Vi har gjort det! Her er næsten 500 farveblyanter til én farveblyant. Prøv lige at mærke, hvor tung den er, Mark. Er du klar? Pas på. Jeg tror, jeg taber den nu. Mark, nej, de knækker, hvis du taber dem. Du må ikke!
Mark! Ja. Mark! Hvis alle de farver bliver det, nej! Jeg vil ikke have den længere, jeg var lige ved at tabe dem. Mark, du ved godt, hvis man knækker sådan en farveblyant ind i, så knækker den hele tiden, når man spidser den. Det er min lille baby, det her. Jamen, jeg skal også have en rigtig baby, men jeg kan øve mig på den her. Mark, kan vi prøve at tegne med den? Ja. Ja, det bliver fedt. Mit papir er ikke stort nok, så nu laver jeg et kæmpe stort stykke papir, hvor jeg taper det bare lige sammen på bagsiden. Jeg bruger bare malertape. Det er altså et rigtig godt trick, hvis man godt kunne tænke sig at tegne på noget større papir derhjemme, men ikke lige har noget. 4 stykker A3. Det er så stort, som man, når man laver en plakat. Stykker af tre papir. Det er stort. Det er da meget fin størrelse papir, det her, vil jeg sige. Ja, hvorfor er det aldrig, du tegner på det normalt? Hvorfor tegner jeg ikke på det normalt? Det er ikke fordi, at den der drage der, som er halvt så stor, den to dage at lave. Mark, det kommer slet ikke til at tage så lang tid, fordi vi har jo en virkelig stor blyant at tegne med. Hvad skal vi prøve at tegne? Hvad skal du tegne? Okay, jeg stiller den her i midten. Og så skubber jeg lige alle farveblyanterne ned. Der er nogle af dem, der er lidt på spil. Skal de alle sammen ned, så de rører papiret. Jeg tror, jeg prøver i første omgang bare at lave en cirkel. Noget simpelt. Bare så vi kan se farverne. Er du klar? Ja. Der er mange farver, men det er også lidt som om, der mangler nogle farver. Okay, er du klar? Jeg tegner videre. Åh, det knager! Der er nogen, der knækker! Det, jeg prøver at lave nu, er kroppen og noget pels. Åh, nej! Den vil ikke være med mere. Den giver jeg op. Altså, er der en plan? Ja, der er en plan, Mark. Kan du slet ikke se det? Man får virkelig sved på panden af at male med alle sine farver på en gang. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan lave noget en tynd arm. Den kommer her. Kan du ikke se, det er en hånd? To ben, en hånd og et ansigt. Og herover kommer der en arm mere. Det er en mand, der er ude at spille fodbold, selvfølgelig. Og hernede er bolden. Nu sørger jeg lige for, at man kan se det her bedre. Det er hans krop. Her er hans øre, for eksempel. Det var øret. Og her øjet og næsen, den ser også måske sådan lidt tilfældig ud, men det er den ikke. Og armen, han koncentrerer sig om at slå. Nej! Der var nogen, der røg ud. Nej, nu knækkede alle de her, Mark. Det er jeg sikker på. Jeg tror, den er færdig, ham her. Jeg hænger den lige op, så du kan se den på afstand. Ja. Kan du ikke godt se det? Hovedet er der, kroppen, og så spiller han fodbold helt vildt og tovligt. Og dernede er bolden. Ja, men nu kan jeg også godt se det. Jeg har aldrig gjort det her før, men jeg synes, det er rigtig fedt. Et er jo, at der er mega mange farver, og alle de der streger, det er lidt svært at styre. Så der kommer sådan alle mulige forskellige farver og streger. Man kan også se, hvor bordet har været og ligesom har markeret. Ja, fan. Hvis vi skal gøre det igen, så skal vi måske bruge nogle andre farveblyanter. Så skal vi måske bruge nogle tusser. Okay, hvis den her video får 4.000 likes, så laver vi det igen med tusser. Så køber jeg 500 tusser, og så laver vi en endnu større tegn. Ja, det kan vi sagtens. Her er mit monster. Nej! Shit! Oj! Okay, det var sjovt, så længe det varede. Det er resterne af monster farveblyant. Ej, det hele falder fra hinanden. Jeg vil lade være med at pille ved det. Næsten 500 farveblyanter. Rigtig mange af dem har lidt døden. Hvis vi altså kan få 4.000 likes på den her video, så laver jeg en video mere, hvor jeg prøver at tegne med alle mine tusser på én gang. Og ellers, så laver vi alle mulige andre sjove videoer her på den her kanal. Alt muligt kreativt spas, hvor jeg tegner på alle mulige skøre måder. Så her kan du se mig lave en masse kreative eksperimenter. Og herover kan du se Mark sige ja til mig en hel dag. Det er også nogle rigtig gode videoer. Det skal vi aldrig gøre igen. Jo, det skal vi gøre igen. Mark, det skal vi faktisk snart gøre igen. Ja, vi har lovet det. Vi kommer til at gøre det igen. Ja. Men vi ses igen i næste uge kl. 2 hver fredag. Der kommer der en ny video. Så vi ses. Hej.